giver god mening at have de her meget synlige og klare mål for min undervisning. Så skal vi starte på et nyt emne om areal. Man er som lærer selv mere bevidst om, hvad er det egentlig, jeg vil have, han skal lære. Hvad skal hun egentlig lære? Nu har jeg lært ligesom, at man kan bruge højde og bredde til at finde ud af arealet. Min undervisning bliver mere rammesat. Jeg får mere fokus på, hvad det egentlig er, vi skal arbejde med. Det er det, der er inde i. Efter nogle gange, så kan man se, om man har rykket sig. Vi tager vel udgangspunkt i nogle mål, ikke? Morten, Camilla og Louise skal i gang med et 3 ugers forløb i 4. A og B på Skåde Skole, og vil denne gang arbejde eksemplarisk med målstyret undervisning. Målstyring og synlig læring er forholdsvis nyt for både lærere og elever. Stofområdet var geometri og måling. Ja. Yes. Vi er med under matematiklærernes forberedelse og følger samtidig praksis i det første undervisningsmodul. Når man er professionel lærer, så arbejder man med at skabe læring ved at indrette undervisning smart. Og læringsmålstyret undervisning er så at gøre det på den direkte måde, hvor man siger, hvordan indretter jeg bedst min undervisning, sådan så den understøtter den læring, som er intentionen med undervisningen. Det eneste, der virker, det er, hvis lærerne ender med at kunne rumme de læringsmål, de skal styre efter, inde i hovedet. Lærerne starter med en model for planlægning af et undervisningsforløb fra Undervisningsministeriets læseplan for faget matematik. Matematiklærerne har valgt, at eleverne skal arbejde med geometri og måling som stofområde og kommunikation som kompetenceområde. Geometri og måling. Geometri og måling. Men så skriver jeg lige et underpunkt areal. Ja. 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 Eleverne skal arbejde med areal, rektangler og trekanter. Hjalte? Er det ikke sådan noget, der er inde i figurer og sådan noget? Trekanter og firkanter? For kompetenceområdet kommunikation bliver der valgt et færdighedsmål og et vidensmål, altså et målpar. Som færdighedsmål, eleven kan mundtligt og skriftligt kommunikere varieret med og om matematik. Yes. Var det det? Og det vidensmålet? Det har viden om mundtlige og skriftlige kommunikationsformer med og om matematik. For stofområdet geometri og måling hedder målparet. Eleven kan anslå og bestemme areal. Og eleven har viden om forskellige metoder til at anslå og bestemme areal. Jo mere konkret man formulerer sig målmæssigt, jo nemmere er det at se for sig, hvad elever rent faktisk kan gøre, som viser en, at de har nået de mål eller ikke nået de mål. Så brugen fra måltænkning til elevhandlinger bliver nemmere, jo mere konkret man formulerer sig målmæssigt. Med udgangspunkt i målparrene omformulerer lærerne til mere elevvenlige læringsmål i jeg-form. For kommunikation, jeg kan forklare, hvad areal er og hvordan man beregner det ved at bruge ord og tegninger. For geometri og måling, jeg kan beregne areal af trekanter og firkanter. Jeg kan forklare, hvad areal er og hvordan man beregner areal. Så er der meget fokus på den måde, de kommunikerer, og de bruger hinanden på at fortælle. Læringsmålene nedbrydes nu til tegn på læring, der beskriver forskellige grader af opfyldelse af læringsmål. Hvad skal alle kunne? Hvad skal de fleste kunne? Og hvad vil nogle få kunne? Hvad er det, de sådan alle skal kunne? Nede på det. Er det noget med at forklare sidemanden? Jeg kan forklare kun mundtligt. Og den anden kan så være, at man forklarer ved at tegne og vise. Ja, ved hjælp af nogle illustrationer. Ja. Kommunikation. Kan I prøve at finde den? Prøv at se, om I kan finde det alle sammen. Der står læringsmål, kommunikation, færdighed og viden op i top. Tegn på læring præsenteres for eleverne, så de kan sætte sig mål for, hvilket niveau af målopfyldelse de hver især vil sigte efter. I denne film betegnes de konsekvent blot som mål. Hvis vi nu starter med at tage den, der hedder kommunikation. Der står tre felter her ved siden af hinanden, kan I se under den sorte. Under alle skal kunne, så står der, at jeg kan forklare en opgave for sidemanden ved hjælp af nogle tegninger. Under de fleste skal kunne, der står, at jeg kan forklare en opgave for sidemanden ved hjælp af mine egne tegninger. Og ved den sidste hårde, nogle få vil kunne, jeg kan med egne ord forklare en opgave ved hjælp af egne tegninger og reflektere over, hvad tegninger gør, når man skal kommunikere.
det der reflektere over, det er også et lidt svært ord, men man kan sige, at prøve at overveje, prøve at tænke lidt over, hvad de her tegninger de gør, når jeg skal kommunikere. Lærerne har opstillet tegn på læring for alle læringsmål, så de kan følge med i, om børnene bevæger sig, flytter sig mod opfyldelse af læringsmålet. William, jeg kunne godt lige tænke mig, at vi prøver at se lidt på dine mål lige et øjeblik. Så hvis du lige prøver at finde din målmappe frem her. Den løbende evaluering guider hele tiden elever og lærere i forhold til, hvad næste skridt er, om målene skal justeres, om de lærer noget. Ja, det er nemlig, for der er siderne lige lange. Det er rigtigt. Så den her, den lægger jeg mærke til, den har du ikke gjort noget ved. Det er nemmere at snakke med dem om deres niveau og hvad de skal arbejde med, når de har noget konkret at snakke ud fra, og de hele tiden ved, hvad der er deres mål. Du er på vej derhen, William, men jeg vil sige, nu du sætter ringen her, at det er den her, du tænker, der er dit mål. Og jeg tænker faktisk, at vi skal lige rykke den tilbage hertil, så det er det her, vi arbejder med at kunne forklare begreberne. Så kan det være efterhånden, når vi kommer videre med areal, at du så skraverer den her, og så videre hen i forløbet, så er det faktisk den der, du vil øve dig på. Mm? Så lad os lige prøve at holde den her. Den her fælles forberedelse i fagteams er en rigtig god hjælp. Og så kunne man jo også... Læringsmålstyret undervisning og det at tænke de processer igennem egner sig utrolig godt til teamwork. Man skal simpelthen etablere nogle matematikfagteams og sætte sig lærere, der har klasser eller overgange eller trin til fælles, og lave de her refleksioner sammen. I den næste film følger vi, hvordan lærerne arbejder videre med læringsmålstyret undervisning i praksis.